Hej Isabella. Det er en opgave, vi er i gang med herude i Glostrup. Vi er ikke blevet færdige nu, men den her del, den står færdig, ikke også? Der kan du måske se, hvordan arbejdet står. Se her, hvordan linjerne står. Så er vinduerne også blevet malet. Samme her. Og soklen hernede. Og døren her i går, den blev sprøjtmalet i går. Den blev sprøjtmalet i går. Og det er faktisk Beckers maling, det sorte. Det er faktisk Beckers maling. Og det grå her, det er faktisk fra Jotun. Det er mit dæk, den helt matte, uden glans. Der har glans 2. Kun vil ikke have glans. Og den her, den skal sprøjtmales endnu. Den er så ikke blevet endnu. Men prøv at se farven her, hvordan den så ud før. Kigger vi lige. Bare lige at blive malet her.